lovbrud, bøder, shitstorm, utilfredse og syge medarbejdere. Det er alle sammen økonomisk tab. Følge World Economic Forum, Gallup, McKinsey og Deloitte er en stærk mangfoldighed og inklusionspolitik afgørende for, at sygefravær kan reduceres med op til 30%. Ifølge Børsen føler 70% af lederne sig ikke klædt ordentligt på til at arbejde med S'et i ESG. Gennem de sidste mange år har vi hjulpet utallige nationale og internationale større virksomheder og organisationer med S'et i ESG. Ønsker du som leder at reducere sygefraværet med 30%? Det kan du ifølge World Economic Forum, hvis du har vellykket mangfoldighed og inklusionspolitik. Mangfoldighed kommer ud til dig med specialiseret sociologisk viden, seneste værktøjer og hjælper jer gennem foredrag, skræddersyet workshop og ikke mindst konkret sparring og rådgivning, så I er sikret at lykkes med S'et i ESG.